Hej alle sammen. Velkommen til en lille video. Det er en lille bitte, hvad skal man sige, forsmag på noget af det, jeg har gang i. Hvis nogen af jer har fulgt med på min kanal inde på Facebook, der er link nede i beskrivelsen til den. Følg med der kommer mange små, hvad skal man sige, hen til, hvad der foregår her i butikken. Men jeg er ved at, hvad skal man sige, opfinde et ny kit, en ny ting til de her facetter, hvor vi gerne vil have noget power ud af dem, uden at vi kører livet helt ud af dem med omdrejning og alt sådan noget der. Jeg har den der holder her, den har jeg bare brugt timer på. Virkelig, og det har bare passet af helvede til en. Fordi jeg har ikke haft timer til det, men den har bare drillet og drillet og drillet. Og jeg tror simpelthen, som ejeren siger, på højre den, der skulle blive sur på det. Fordi den sidste video, du lavede, der stod du og svinede til og blev pisse sur. Fordi baghjulet kørte på bagsvinger og det ene og det andet. Så det tror jeg sgu rigtigt. Den blev pisse sur på mig. Men jeg var ved at opfinde og lave sådan et 12-8-kit. Hvad skal man sige? /GT. Og vi var ved at komme derhen. Og når jeg siger 12-8, så er det fandme 12-8 på hjul. Så er det ikke noget på motoren eller noget som helst. Det er altså fedest, når lort det bare er på hjulet. Og vi fik gode målinger på 12,50, og så skal jeg bare hilse dig og sige, at det gik galt. Det topstykke, jeg har fået lavet til, der var sat sådan en aluprop i til en snøfteventil, da det er født til en Darby, som er født med pedaler, så den har sådan en snøfter, ligesom på en Chao, hvor du lige cykler i gang. Den var blevet utæt, så har vi svejst den lidt på overkant. Jeg ved ikke, om der er sket et eller andet, men lige pludselig, så voldsat den så bare. Jeg skal nok lige smide nogle billeder ind, så jeg kan lige prøve at se. Men alt det her alu, der sad på knuppen, som var drejet af, det smeltede bare og kørte ned i cylinderstemplet. Og det døde det kit, og det var bare pisse irriterende, fordi det kit havde jeg virkelig brugt lang tid på at få time. Der hvor jeg synes, det skulle være at få det portet op, så det passer der alt det her. Men min kunde han sagde, at du er simpelthen nødt til at arbejde noget mere. Jeg skal have den her med til Foley. Så siger jeg, det kan jeg ikke nå, det kan jeg ikke nå. Jeg lagde en lynbestilling på de her cylinderkit. Jeg skyndte mig at få et lavet færdigt, uden at få det portet alt for meget i hegn. Jeg fik lavet et ny topstykke til den, som ikke har den der prop i til snøfter, som er uden det. Og jeg har lige fået den startet op, og har lige justeret lidt på den og alt det her. Og den her, det er helt sikkert, det bliver ikke en 12-8. Men den næste, han får, den bliver bordet op til 47-6. Der kommer ny negasil i. Den bliver portet helt rigtigt, så der kommer negasil på alle kanter i cylinderen og alt det der. Og så er der en lille ting. Jeg har fundet en 44 mm krumtap. Altså 44 mm i slag. Den tror jeg, vi bygger motoren op på, så den får en rigtig slaglængde. Og så får den noget kubik, og den får noget, hvad skal man sige, noget bund. Der kommer noget kubik i den, og noget volumen i den, så den også bliver rigtig fed. Og det tror jeg, det bliver 12-8. Altså, man kan sige, hvis det der det giver 12-5 uden den store krumtab, så er jeg helt sikker på, at vi får 12-8 på hjul, uden at være helt vildt presset. Og håber på, at vi kan holde den lidt ned i omdrejningen. Men som sagt, det her det er en lille video på, hvad det er for en kit, jeg går og arbejder lidt på. Og der er ingen priser på det nu, fordi det hele er så nyt, og hvad der skal til. Men vi har den her store 47 mm cylinder, som nu er blevet tilpasset. Og blokken er også blevet tilpasset. Der er blevet lavet et ordentligt hul i, så den kan gå ind i. Kanalerne blev lavet om, der er blevet lagt på blokken. Den har fået 20 mm indsugning på. Det her det er en drejventilsmotor med 5 gear, så bladet er blevet tilpasset, så det har noget bedre åbningstid. Og vi kører sådan rimelig godt på timingen. Vi kører 192 på udstødning, og vi kører 128 på sidekanalerne på A og B-porten. Og 124 på C-porten. Og vi har en MBT-tænding på, og vi har den der skive på, som jeg har fået lavet til den sådan, at den ikke er helt rap på gassen. Så, og det er egentlig det, og ja, hvis du synes, de her FSZ-videoer, jeg går og laver, de er røvsyge, så skriv det, og hvis du synes, det er fedt, det vi laver her, så skriv det også. Der var nogen, der var lidt klogere, som ikke synes, at det vi laver, det var noget pis, men det er jo sådan, det er. Vi kan ikke gøre alle glade, og igen, vi tvinger ikke folk til at kigge på den her kanal, og kigge på det, de gerne vil se på. Kør videre til en næste kanal, hvis du synes, det er røvsyge, det vi laver. Nå, nok om det. Nu tænker vi lige for den startet op. Den har kørt en lille halv times tid. Der er masser af olie i benzin. Og så prøver vi lige at få lavet nogle målinger på den. Og så må vi lige se, hvad den laver på hjulet. Og så skal kunden have den her med hjem og nyde den lidt. Lige pt. Der lyder den af helveste. Blinklysen, de sidder og rasler. Det hele sidder bare og rasler på den. Så når kunden får den med hjem, så skal den ikke bare have en på hatten. Den skal virkelig spændes efter. Den har kørt mange timer herop nu. Og jeg er sikker på, at når han kommer hjem, så skal han også bruge den i mange timer. Og så er det snart Foley. Smid lige en kommentar, hvis du også kommer til Foley, og hvad du kommer med. Jeg kommer desværre ikke. Jeg er nødt til at arbejde den her weekend. Igen, surprise. Arbejde, arbejde. Det er bare et rigtig, rigtig travlt år. Og igen, jeg har gang i noget nyt lige rundt om hjørnet. Det finder jeg ud af senere.
Men det bliver rigtig fedt, og jeg arbejder mig hen til der, hvor jeg gerne vil hen. Så det skal vi nok komme til at afsløre. Men skal vi ikke hoppe videre til målingen, så må vi lige se, hvad den laver. Fik vi lige kørt lidt test på den, og det skal stadig lige siges, jeg gør lige sådan her, så er det lidt bedre for jer. Beklager lidt, at det flimrer, men det er fandme grønt og grønt til de her kameraindstillinger. Så hvis du lige sidder derude, du lige ved, hvad sådan Canon M50, hvad der skal til for, at det ikke flimrer, så må du meget gerne skrive i kommentaren. Nå, anyway, vi fik kørt nogle test, og som I kan se, så ligger den bare sådan testende, hvad skal man sige, ret godt sådan op og ned af hinanden, sådan som om, at der er lidt styr på den rent termisk. Og det tror jeg faktisk så, der er, fordi at den virker ikke så pissevarm, den her cylinder. Og lige nu, så kører vi rigeligt af brændstof og rigeligt af olie. Det er helt nyt. Det er sådan noget med, at vi kører en 4-5% olie. Så der er mere at hente i den også. Men prøv lige at lægge mærke til, hvor et bredt område den bare har. Så får den lige den spids der til sidst, som bare er vildt kendt på de her jammer her, som er tunet. Jeg er simpelthen nødt til at forske lige, om det er det der sidelands indsugning, der lige gør, at den lige flover lidt, eller hvad fanden der er, når man har indsugningslængde. Fordi det er som om, vi bare bliver ved med at se den der spids til sidst. Nå, men vi laver 11,71 på baghjul pt, og det synes jeg er sindssygt godt. Og det ligegyldigt, hvad giver man 13 i, så bliver den sgu bare ved med at stikke af derudad. Nu tog vi lige 3., 4., 5., og så har vi den ud til 100, uden at trække den helt ud sådan. Der er ingen tvivl om, hvis den får en større gearing på, så kan den køre meget stærkere, fordi den har en awesome til det. Men prøv at lægge mærke til, hvordan den bare bliver ved med at holde samme effekt sådan hen igennem gearkassen. Det er altså, det her,
det kører rigtig godt på landevejen. Hvis I lytter en lille smule efter, så er det lige før, den stikker af i koblingen, og den har de stramme fjeder i. Jeg har en forsmag på lidt strammere fjeder. Jeg skal også være ærlig og sige, jeg troede ikke, jeg skulle op og slås med en Yamaha. Der er jo luftkøl, som skulle lave omkring 12 heste på baghjulet. Så det er fair nok. Vi har makset ud på den træplade kobling. Helt makset ud. Men ja, det var sgu lige lidt med den der, jeg har gang i, og det der kit, jeg er ved at, hvad skal man sige, få stykket godt sammen til at få det til at køre rigtig godt på sådan en Yamaha. Der er i hvert fald mange forespørgsler på det og alt det der, og vi arbejder på det. Og vi arbejder også på at finde nogle priser. Yes, så får vi en lige rundt af her, og som jeg sagde tidligere, den lyder altså virkelig, som om den er ved at have det træt. Det hele det ryster lidt, og ja, blinklysen de hænger allerede nede om ørerne på den. Den kører pissegodt, den her, og den imponerer mig bare, og den starter bare, og den står bare i tomgang, og den snurrer bare. Det her, det tror jeg virkelig, ham her kunden, han bliver meget slemt overrasket over. Der er ingen tvivl om, det er ikke billigt at lave, fordi der skal rigtig, rigtig meget arbejde til. Du skal have brugt blokken op, der skal være plads til et ordentligt kit. Kittet, det skal laves tilpasset med kanaler. Der skal laves en bundspace og topstykke, det skal laves om. Køleribberne, de skal have af. Du skal have det der 20 mm indsugning på. Det der drejeventil, det skal du have styr på. Du skal have fat i den der SMP-udstødning, som er en pissegod udstødning til dem her. Så jeg mener, det er Racepart, der laver dem. Men det er ligegyldigt. Det her, det var en lille kort video med det her, jeg har gang i hernede. Der er rigtig mange, der har spurgt, hvordan går det med den der store cylinder, og hvordan går det? Det går sådan her, og der kommer en mere på vej til samme kunde, som har sagt, prøv her, du gør bare, hvad du skal til. Jeg har fuld tiltro til dig. Og om det koster lidt mere, det er han pisselig glad med. Han har fået en del projekter. Den der 12-8, som lavede 6,2 på hjulet. Jeg skal hilse jer at sige, han har aldrig været så glad for en knald før, som han siger. Alle hans kammerater, der har prøvet den, de er sådan helt, wow, den kører godt. Og han har testet den med YB1-udstødning, og han har testet den med oplagt udstødning. Den skråtskåren, det kører bare på det der opsæt. Som man siger, det er ligegyldigt, om du lige er 2., 3., 4., den trækker bare, den bliver ved med at trække, og den går. Sådan med hans kampvægt, han er stort set lige så fed som mig, så lidt over 110 kilo, ligesom mig. Der går den omkring 85 rigtige kilometer. Det svarer nok til 140 på til hans speedometer, eller på de der gamle Larsen Trim speedometer, der kører rundt derude. Jeg ved det ikke. Det er også ligegyldigt. Vi har joket meget med det, og der er mange, der bliver sådan rørt, der synes, vi er nogle idioter at høre på. Det er vi også. Og vi skal nok lade være med at joke så meget med det. Men det her, det er en Yamaha med over 10 heste på hjul. Vi kalder den 10-5. GT-kit, og så kalder vi den 100 km i timen Yamaha FZ'er. Det er mit bud på en 10-5 i hvert fald. Men vi ses derude i næste video, og jeg håber som sagt, I følger kanalen, og jeg håber, I får like den her og smid nogle kommentarer, hvis det er røvsygt, det her indhold, vi laver. Og ellers så ses vi bare derude i næste video.